Kære alle jer gode voksne mennesker, der sidder i denne sal. Nu citerer jeg Chris McDonald. Vores børn, they're gonna know that we knew, but we didn't do anything. They're gonna know that we knew. Fiskenes vand er forurenet. Ideen om, at vi skal lære fiskene at navigere i et forurenet vand, bliver mere og mere absurd. Det er vores generation, som designede den her teknologi. Det er vores generation, som propfodrede den her teknologi med ekstremt mange fastholdelsesmekanismer. Vi fastholdt vores børn med livets vanvid. Det var os, der gav den til vores børn. Vi blev derefter fortalt af tech-industriens håndlangere, at vi jo blot skulle lære vores børn at blive kritiske brugere af teknologien. Men der er 2 udfordringer. Først og fremmest, at de står op imod en verden af dygtige adfærdspsykologer, neuroforskere. Mit drug of choice, det er LinkedIn. Hvilken industri henvender sig oftest til mig, fordi de vil tilbyde mig et job? Tech-industrien. Hvorfor? Fordi jeg ved, hvordan man kan fastholde adfærd, jeg ved, hvordan man kan manipulere adfærd tilbage, jeg ved, hvordan jeg kan få mennesker til at bruge mere tid på en given platform, end de måske har et ønske om. Og det her har 2 udfordringer med sig. Der er det, vi kalder displacement-effekt. Børn mister kort sagt deres barndom. De mister friheden til søvnen. De mister friheden til legen. Vi ved, at børn stopper med at lege 2 år tidligere, end før de her platforme blev allemandseje. Vi ved fra VIVE, at blandt 11-årige drenge, der er det nu kun 40%, der ses med hinanden 1 eller flere gange fysisk efter skole, fordi resten af tiden, der sidder de og får deres sociale behov opfyldt digitalt. Det efterlader 60% af vores 11-årige drenge, som aldrig ses med hinanden fysisk efter skole. De mister friheden til at være i det svære, længe nok til at finde ud af, at det faktisk var meningsfuldt. De mister alt, hvad der er så fantastisk ved at være barn. Bekymringsfriheden, roen med egne tanker og en stærk kontakt til mor og far og deres venner. Barndommen blev med digitaliseringen en kommerciel handelsvare, som luner i nogle meget få, meget rige menneskers lommer. Men de efterlader børnene i et univers fyldt med meningsløshed og vanvid. Børns tid og opmærksomhed skal igen have en egen værdi. Og vi må aldrig acceptere præmissen om, at barndommen udelukkende fungerer som en kommerciel handelsvare. Så lad mig fortælle jer lidt, hvad jeg har hørt ude på skolerne. Og jeg ved, der sidder en skoleleder, og jeg har fået lov til at fortælle nogle anonyme udsagn fra nogle skoler, for det er det, jeg altid gør, når jeg kommer ud på skole. Jeg har lige været ude her i morges og holdt 2 oplæg for 2 udskolinger. Og jeg vil bare sige, at jeg spurgte, hvad er det værste, I har set? Og en 12-årig pige fortæller mig, at hun havde lige i går siddet og set en på de sociale medier sidde og banke sit hoved ind i en dør, indtil hun døde, troede hun. Men jeg kunne jo så heldigvis sige, at det var ikke så slemt. Hun besvimede bare. Det her, det er, hvad de ellers. Det her, det er, hvad lærerne de fortæller. De fortæller, at børn ikke længere kan have et frikvarter. Fordi at børnene er blevet så uerfarne med at lege, at børnene bliver urolige over ikke at vide, hvad de skal lege, hvem de skal lege med, og om legen den er for grænseoverskridende. Så nu har de begyndt at adoptere specialskolernes begrebs pausevalg, så eleverne nøjagtigt ved, hvad de skal ud og lege, hvem de skal ud og lege med, og at legen ikke bliver for grænseoverskridende. Vi hører, at børn i indskolen ikke længere kan få læst en historie højt. De har siddet sovset ind i fastholdelsesmekanismer, der er medvirket til, at de ikke kan være med noget, der går langsomt. De skal have tingene vildere, hurtigere og uden fordybelse. Vi hører om udskolingselever, som er så dårlige til at cykle, at lærerne ikke længere er trygge ved at tage dem med på en cykeltur. Jeg havde et helt lavpraktisk eksempel med en skole, en 9. klasse, der siger, at de skulle cykle 5 kilometer. 3 af dem styrtede. 1 brækkede armen, 1 fik et angstanfald. De er nødt til nu at fjerne cykelturene, fordi eleverne simpelthen ikke er dygtige nok til at cykle. Vi hører, at vapes, coke og gambling, det spiser sig mere ind på ungdommen, og vi ved, at Snapchat er medvirkende til at forbinde køber og sælger. Vi har forældre, hvis eneste ønske er at tilbringe tid med deres børn,
men som ved, at hvis de tager iPad'en fra dem, så raserer de hele deres værelse. Jeg har hørt om forældre, som er blevet bange for at være alene med deres børn. Bange for, hvis de er alene med deres teenage-søn, og der skulle ligge en køkkenkniv, at barnet i vrede kunne finde på at bruge den. Jeg hører fra unge, at de er blevet så dårlige til at tåle ubehag, at når de for eksempel er i et bad, står under den varme bruser, så kan overgangen fra at stå under den varme stråle til at gå ud og tørre sig, friktionen mellem det varme vand og den kolde luft, den er næsten virker ulidelig, fordi de har så sjældent været i noget, som er friktionsfyldt. Så nu har de jo så heldigvis fundet en strategi, hvor de kan stå i badekarret eller badet, så længe at hele badeværelset er blevet til et dampbad. Mindsker friktionen. Men venner, alt hvad der er meningsfuldt, kræver friktion. Når vandet børn og unge svømmer i er forurenet, giver det ikke mening, at vi undersøger alle børn for, hvad der er galt. Vi skal kigge på det forurenede vand, som børnene svømmer i. Og her er det digitale en kæmpe stor del af det vand, som vores børn svømmer i. Og så er der den anden dimension. Og det er alt det sindssyge, vores unge mennesker de bliver eksponeret for på de sociale medier. Vi ved, at det, som der drager vores opmærksomhed allermest, det er ikke alt det, hvor vi finder behag. Fordi vi er, som Marie Brixtofte heroppe siger, vi er hulemennesker, som der så kort tid i vores historie har boet i huse med elektricitet. Så for at vi overhovedet kan være her i dag, så er vi nødt til at vide, hvordan vi kan overleve. Og det vil sige, at des længere tid vi sidder på de her platforme, des større risiko er der for, at vi ryger ind i noget, som er alt for voldsomt, alt for voldeligt eller alt for grænseoverskridende. Fordi det er det, der drager vores opmærksomhed, og de her platforme, de lukrerer på vores opmærksomhed. Så nu vil jeg komme med nogle fortællinger ude fra skolen. Jeg spørger dem nemlig altid, så hvad er det værste, I har set på nettet, som I ikke har fortalt til jeres lærere eller jeres forældre? Og her kommer det. 6. til 9. klasser. En lille dreng, der fik hugget sin arm af. En, der blev skudt i nakken og kørt ned af en lastbil. Jeg har set en død kvinde blive voldtaget. Jeg har set en person skyde sig selv. Jeg har set en somalisk pirat, der blev fanget og kørt over en tank, hvor man kunne se hans hjerne splatte ud. En mand, der fik skåret hovedet af med en machete. Folk, der dør og bliver voldtaget. Charlie Kirk, Charlie Kirk, Charlie Kirk, Charlie Kirk. 100% af danske børn i udskoling har set ægte mord. Hvis jeg spørger dem, hvad med jeres forældre, hvor mange havde rækket hånden op, jeg kan sige 0%. Selvskade, vanvid er alle stedsværende. Og det her, det gælder for alle skoler i Danmark. Jeg har erfaret det, jeg har spurgt dem, og ved I hvad? Der er ikke noget mere foruroligende at sidde og snakke med et menneske, som har siddet og fulgt et live selvmord. I dag, bare i dag, er der en af dem, der siger, jeg sad på en stream og fulgte et menneske, som var blevet mobbet med at være pædofil, indtil vedkommende sagde, der er ikke længere nogen grund til, at jeg er her, og så hang han sig selv. Det er 6. til 9. klasses elever, som der sidder og siger de her ting, fordi det er det, der drager deres opmærksomhed. Vores børn, det er sovset ind i livets vanvid, og vi står og siger, det er lidt for komplekst til, at vi rigtig kan gøre noget. Da vi var børn, der var vi fritaget, men vores børn kommer til at vide, at vi vidste, men vi gjorde intet. Jeg vil have mine børn, de griner 300-400 gange dagligt, fordi det er så mange gange dagligt, et børn i gennemsnit griner, med mindre barnet bliver forstyrret. Jeg vil have, at mine børn får en barndom fyldt med leg, grin og masser af anstrengelser. Børn finder sammen og leger, men hvis legepladsen står tom, så finder de hen, hvor børnene er. Vi skal igen fylde legepladserne, og derfor er vi nødt til at rense vandet for den forurening, som de lige nu svømmer i. Og det betyder, at de her platforme ikke længere, i min optik, skal være en del af vores børns liv. Ikke så længe de er drevet af den her fuldstændig rådne markedslogik. Vi skal have genetableret det fysiske analoge liv i vores børns liv. Mit forslag er, at vi frisætter. Læg lige mærke til, det her er en frihedskamp. Det er ikke et forbudskamp. Der er rigtig meget, der bliver taget fra vores børn. Mit forslag er, at vi frisætter vores børn, alle børn og unge,
under 18 år fra annoncedrevne og vanedannende platforme som Snapchat, TikTok, Instagram etc. Vi slipper vores børn fri for teknologiens lange fangearm. Og samtidig med det, så har jeg et andet forslag til politikerne, og det er, at vi gør alt forenings-, kultur- og fritidsliv gratis i en periode på 5 år, hvor vi faktisk lægger de kræfter i, der skal til for at etablere nogle sunde, analoge miljøer. Fordi jeg tror ikke kun på, at løsningen kommer i kraft af bedre tech. Jeg tror, at løsningen kommer i kraft af et bedre analogt liv. Særligt for vores børn og unge. Jeg ønsker desuden, at vi som forældre og ansvarlige voksne siger nok er nok. I må ikke længere misbruge vores børn, fordi I tjener kassen på det. Virksomhedsledere, der køber annonceplads hos Meta, Google, TikTok og Snapchat og gamingplatform, læg pres på dem. Gå sammen. Sig til dem, at I ikke ønsker at være kunder hos dem, hvis ikke de behandler børn med det, de har fortjent. Gå sammen med andre virksomheder og vis, at I mener det alvorligt. I har magten over dem, men I skal stå sammen. Forældre, frisæt jeres børn for datadrevne annonceplatforme. Gå sammen i klynger, i skolerne, lav hensigtserklæringer. Politikere, please, før I laver mere lovgivning, så viser de i stand til at håndhæve den allerede gældende lovgivning. Skoler, sæt det på dagsordenen. Sæt det på forældremøder og hjælp forældre med at forene sig. Vi skal vise vores børn, at vi kan rense det vand, vi har efterladt dem i, fordi ellers vil de aldrig vide, hvordan rent vand egentlig føles at svømme i. Det her, det er vores tids frihedskamp. Tusind tak for jeres tid og opmærksomhed. Den var vigtig.